Jamen, det er lidt svært at beskrive, synes jeg. Det er bare dejligt at komme i gang igen og få lov at færdiggøre den her sæson. Så ja, jeg har svært ved at sætte ord på, hvor glad jeg er lige nu, men det var fedt. Det var så dejligt, ja. Hvad er det, det har været for en optakt for jer, det her? Jamen, det har jo været lidt mærkeligt. Der har jo været en masse nye tiltag, vi ligesom skal overholde. Men altså, vi har været sindssygt skarpe her de seneste 3 uger. Haft nogle gode kampe individuelt på holdet. Og så har vi jo bare givet en gas nu også. Det vi ikke har kunne træne sammen, har vi jo været sindssygt gode individuelt. Og ligesom holde os i form og forsøge at gøre det, vi nu kan individuelt. Så jeg synes jo bare, det viser også, hvor godt et hold vi er. At vi ligesom er disciplineret nok til at gøre arbejdet selv uden for banen. Du slår hul på netmaskerne efter en halv time. Hvordan er det lige, så fik du slået hovedet sæsonen? Hvordan var det? Ja, det var dejligt. Det er dejligt. Ja, jeg har savnet at score mål, så det var da dejligt at gå ind og hjælpe mit hold med det. Og jeg synes jo også, at vi spiller sindssygt god kamp i dag, og viser, at vi er det bedste hold, så det, ja, det er bare rart. I vinder her i Farum. I tager imod. Lad os gå hjem i næste uge. Hvordan er det at komme i gang med en sejr? Jamen, det er da selvfølgelig. Det er det vigtige. Men det skulle vi jo også. Vi skulle bare herover hente en sejr. Brøndby også er jo de to skarpeste hold her i Kvindeligaen, så det skulle vi jo bare overbevise her også, at vi er det bedste hold på banen. Så jeg føler, at vi er klar, og vi viser, at vi er klar på her de sidste 4 kampe, så det er godt.